vi ses igen. Skål. Skål, jamen, skål, tak for en dejlig tur der. Ja, så tak. Vi kun har været på motorvejen, det er vi ikke så glade for. Ja. Skål, og velkommen til Kruså Camping. Jeg troede, øllen var til i morgen tidlig. Ja, til at drikke dig mod til. Skål. Skål. Vi har en god tur. Ja, skål. Det er bare til mig en mens, hvis det er. Vi har en god... vi har en god tradition med det der med øl. Det sidste år var det en øl, vi havde importeret fra Letland. I dag der er det en, vi har importeret fra Statoil. Gylden Dame. Så det er helt godt det der med lige at få en øl, inden vi skal på track day. Ja, Gylden Dame er jo kanon. De drikker sig selv. Altså. Velkommen til. Og nu skriver min Gyldne Dame. Jeg får bare kontonummer. Så er det bare at betale. Prøv lige at tjekke DMI. Padborg i morgen. Sol, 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 sol. 20 grader og sol. Kæft, det bliver godt, mand. Ja, nemlig. Ja. Hvor er det rigtigt? Var det den her finger, du får det mest brugt af? Det kunne jeg se, det var verdens mest trætte mand. Som bare skal danse som en i helvede. Har jeg set ham med det sådan noget? Så danser han. Fordi... Kom dog ind, hva? Og Christian, han vil jo ikke op. Kom, kom op! Nå, godmorgen. Godmorgen. Rise and shine, boys. Let's go. Jamen, goddag og velkommen til Padborg Park. Klokken er 7:15 om morgenen. Og vi er nu her for at køre på bane igen. For nogle af os. Christian skal ud og køre for første gang. Og Rune også, hvis han kan slå. Så det kunne være lidt sejt. Så er nogen, vi se, hvordan det går. Det er ingen problem. Ingen problem. Man kan bremse også. Ja, meget godt. Fremragende. Og der er det B, piller i og lastning. Ja, det var perfekt. Yes. Anders er nede under. Det er den eftermonteret, den der. Er det originalt godt? Nej, ja, det er det. Det er originalt godt. Okay. Ja. Så må gå frem lige. Ud. Ja, du. Ja, den ser lidt spacey ud. Ja, ser fed ud. Det er jo en BMW, så det går bare stærkt. Christian, glæder du dig ikke helt vildt? Jeg glæder mig rigtig meget. Det går rigtig spændende. Ja. Det bliver fedt. Ja. Det er mega sejt. Super fedt. Ja. Vi skal køre med vores fede hjelm. Ja. Det bliver mega fedt. Jeg har to hjelme. Jeg har den S1 Pro, og så har jeg den her S2, som jeg er vanvittigt glad for. Jeg har så i mellemtiden fundet ud af, at jeg må gerne køre med min C3'er. Fordi at kravet det er jo, at det er en integralhjelm, altså en fullface hjelm. Og C3'erne er faktisk den eneste hjelm i verden, som er godkendt som en fullface hjelm. Første runde, hvor vi kørte alle sammen stille og roligt.
Men det var meget sjovt, så vi lige kunne lære banen at kende. Det var super fedt. Man skal tænke på, at det er yrtens asfalt, så det er bare 100% i orden. Der ligger ikke nogen små ting. Det eneste, der ligger, det er sådan små gummistykker fra dækken, og det gør jeg ikke noget. Jeg glæder mig til næste tur. Nu rykker vi lige lidt op. Nu kører vi i en lidt hurtigere grøn. Jeg kan i hvert fald godt mærke, at jeg har brug for at køre lidt hurtigere, efter vi var på Knudstorp, så kan jeg godt mærke, at jeg faktisk er blevet lidt bedre og lidt mere tryg. Hvordan har det været at køre den første gang her? Jamen, det har været fint. Nogle gange synes jeg, at det gik lidt for langsomt, andre gange så synes jeg, at I var lidt for langt fremme. Og så var jeg nødt til lige at give ekstra gas for at komme om bag. Men altså, jeg kan godt mærke, at det ikke er en racecykel, jeg kører på, men det er en flyder. Hvordan er det der med, at du lige pludselig skal vente til ikke at kigge bagud, og at du bare skal se fremad? Det, jeg synes, det er lidt mærkeligt, fordi sådan, når jeg kigger i bagspejlet, så ser jeg bare sådan blå ting, og så MC-eventyrskiltet. Så er ikke andet, så bare sådan. Jeg vil også gerne kunne kigge bagud, men det skal man jo ikke her, så jeg har lidt mærkeligt, men det vil vende nok til. Hvad med dig, Andreas? Kan du mærke, at du er blevet bedre? Det kan jeg i hvert fald. Det er også derfor, vi har rykket lidt længere op, ikke? Vi må se, om tempoet er bedre. Ja. Det er hele tiden bremse. Ja. Hvis der er masser af overskud, så kan vi se, hvad min cykel kan, den her. Ja. Hvordan er det at køre på BMW'en nu? Nu kørte du på Triumph'en før. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke prøvet at skyde den af eller sådan noget før. Selvom den er så høj, så er den meget nem at balancere. Ja. Tyngdepunktet er rigtig godt på den balancen. Ja. Synes jeg i hvert fald. Fedt. Det bliver spændende at se, hvordan det gør. Efter næste omgang, ja. Ja, lige præcis. Ja. Fedt. Jamen, følg med, så kan I se, hvordan det går. Fedt, som sædvanlig. Nu har jeg, kan I huske, jeg havde den der app sidst, da vi var på Knudstorp, hvor meget man læner sig ned og sådan noget der. Nu har jeg en lineankel på 52,9%, og sidst der var min max, det var 47 eller sådan noget. Så jeg har faktisk forbedret mig lidt i dag også, så det er altså rigtig fedt. Så det er fandme en god dag, mand. Kæft, det er sjovt. Man kunne godt gå hen og blive lidt bitter det her, bruge 20.000 på en eller anden banecykel, og så bare give den gas. Det kunne være fedt. Men altså generelt, så kan man sige, så var det bare rimelig fedt. Ja, jeg kom lige ud af det. Det giver det, ikke? Der er en eller anden, der er væltet. Hvad er det? Der er en, der er styrtet. Hørte bare et bang, og så løb en masse mennesker herovre. Ja, det var
cyklen er ramt autobahnen. Ja, flønt der en skilt 5 meter. Ja. Nej. Jamen, det er klart. Man kobler bare fra der. I det øjeblik. Det er sjovt, man ikke lige kan huske, hvad der skete. Ja, 10 minutter, det, 10 minutter bagud, ikke? Jamen, lige præcis. Hvad er det sidste, du husker? Jeg kan huske, at vi kører ned til Padborg Park. Ja, det er sjovt. Det var da lidt sindssygt. Hvor kørte de galt? Sindssygt. Man ikke kan huske noget. Ja, men det, jeg tror bare, man står fra, fordi man går i chok eller et eller andet. Det er det okay. Det er sindssygt, det er bare væk, ikke også? Jo. Det er bare væk, det er hukommelsen. Ja. Altså, lige nu, der har jeg et eller andet flimmer hernede. Jeg kan ikke huske noget, men ja, hvad fanden der er. Hvad mener du med flimmer? Og også jeg tager godt ind med jer, stod der. Hvor jeg forhen sagde, det er altså en ordning, ja. Men så kan du se den der, de hvide skilte, der ligesom er sat fast på autoværnet. Ja. Det er dem, du ryger ind i. Eller cyklen ryger ind i, ikke? Jeg er sgu da lidt øvrigt. Christian, ja. Prøv lige at kigge på mig. Hvordan har du med, at du skal ud og køre snart igen, lige om lidt? Hvor du har set, at man kan også køre. Det kommer ikke bag på mig. Det kommer sgu ikke bag på mig. Ikke med den fart, man er på. Nej. Så har vi sat to GoPros på Hans, som er ude at køre nu. Den dag er slut på Padborg Park. Det har jo været en mega fed dag. Fedt at se, at man har forbedret sig siden Knudstorp. Og så er det meget sjovt det der med, at i dag der har det været mest venstresving. Hvor på Knudstorp der var det mest højresving. Så nu har man fået slidt chicken strip på begge sider af dækket. Så det er jo rigtig fedt. Og så har det også bare været fedt at give den gas på sin cykel igen. Jeg har fandme hugget til den. Den lyder bare godt, min jeg altså, ikke så. Altså, det er så fedt. Så ja. Thumbs up til Carstens MC og Schubert, som har arrangeret den her dag. Det var mega fedt. Og det kan anbefales til alle at prøve det helt sikkert. Det er virkelig, virkelig fedt. Jeg synes, jeg har fået rigtig meget ud af den her dag. Jeg har fået rigtig meget selvtillid. Jeg tør lægge motorcyklen mere ned. Og jeg har lært mere det der med at kunne se frem, hvordan et sving det er, og hvornår man skal bremse ned, og hvor hurtigt man kan køre ind i nogle sving og sådan noget. Det synes jeg, har fået rigtig meget ud af at lære, faktisk. Det har været super. Nå. Så skal tapen af igen. Ej, det har helt klart været mega fedt. Jeg kunne virkelig mærke forskellen, altså fra sidste gang. Ja, for 3 uger siden, da jeg var på Knudstorp, og nu, at
Det var en helt anden cykel godt nok også, men jeg har da helt klart forbedret mig. Jeg har ikke noget Tekken Stripes overhovedet. Det er mit bagdæk her. Og fordæk, så jeg har da været så langt nede, som jeg skulle. Bare mærke, at der var mere og mere gear. Det var bare... Den accelererer ikke lige så hurtigt som den anden, så... Det er bare med at få det bedste ud af det, sådan set. Men, fed cykel. Pisse nem at køre, synes jeg, nu efter det her. Så jeg er helt klart rustet til hardsen. Ja, tak!